Velkommen til AU Play. Mit navn er Erik Schals, og jeg er lektor ved Institut for Energiteknik ved Aalborg Universitet. Du har sikkert hørt mange politikere fortælle, at vi skal have flere elbiler ud på de danske veje. I modsætning til benzin- og dieselbiler, så udleder elbiler nemlig ikke CO2, når de kører. Det vi er i gang med, det er faktisk en elektrificering af transportsektoren, så vi er så ved at bevæge os væk fra benzin og diesel over til eldrift. Men netop den der elektrificering, det er noget, jeg som forsker beskæftiger mig rigtig meget med. Så jeg er altså optaget af, hvordan vi kan erstatte benzin og diesel med strøm. Det er jo ikke altid, at vi bare kan erstatte benzin og diesel med el. Der er nemlig nogle udfordringer ved batterier og elbiler, og det er så det, vi prøver at komme ind på i den her forelæsning. Lad os starte med at kigge på det, der får en bil til at køre fremad, nemlig motoren. I en almindelig benzin- og dieselbil, der sidder en forbrændingsmotoren. Så forbrændingsmotoren, den tager benzin og diesel, og så konverterer det om til en mekanisk bevægelse, der så gør, at bilen kan køre fremad. I den proces går der desværre ret meget energi tabt. Forbrændingsmotoren er nemlig ikke særlig god til at udnytte den energi, der rent faktisk er i vores benzin og diesel. For eksempel, hvis du er ude og køre en tur i en bil, og så ligger din hånd på kølehjelmen, så har du måske lagt mærke til, at kølehjelmen den kan godt være varm. Så det vil sige, at noget af det energi, der rent faktisk er i brændstoffet, det er blevet omsat til varme, i stedet for til den der mekaniske energi, vi har brug for ude ved hjul for at køre rundt. Så det vil sige, at en forbrændingsmotor den udnytter ikke energien særlig effektivt. I en elbil derimod, der har vi også en motor, men der har vi ikke en forbrændingsmotor, der har vi en elmotor. Så en elmotor får sin energi fra et batteri, så det vil sige, at den får elektrisk energi ind, og det konverterer den så også om til mekanisk energi, og det giver så en bevægelse, så bilen kan køre fremad. Men elmotoren den udnytter energien ret effektivt, så næsten alt det energi, der er i vores batteri, det kan faktisk udnytte til at skabe fremdrift. Så det vil så sige, at elmotoren den virker til at være forbrændingsmotoren overlegen. Så hvad er problemet så med elbiler? For at besvare det, så lad os prøve at kigge på, hvor meget energi kræves det for at kunne køre i en bil. Hvor meget energi, det kan vi på en lidt simpleret måde beskrive med en enkelt ligning, som vi ser her. Så vi har et udtryk for, hvor meget energi, der kræves for at køre en vis strækning, delta S, med en vis hastighed, som vi så kalder V-bil her. I ligningen indgår også en konstant, der afhænger af bilens fysiske dimensioner. Det vil så sige, at den energimængde, der kræves, er proportional med strækningen, vi skal køre. Så hvis vi kører dobbelt så langt, har vi brug for dobbelt så meget energi. Det giver god mening. Men så er der jo den her hastighed i anden. Hvordan spiller den ind i energiforbruget? Jo, lad os sige, at vi kører med en vis hastighed ved bil. Det kræver sådan en vis energimængde E. Men hvis nu prøver at sige, at vi kører dobbelt så hurtigt, så i stedet for at for eksempel køre 50 km i timen, så kører vi så 100 km i timen. Og så lad os prøve at indsætte det i vores ligning. Så hvis vi kører dobbelt hastighed, så har vi så et total herinde i vores ligning, som vi så skulle sætte i anden. Og 2 i anden, det giver 4. Så det vil så sige, at hvis vi kører dobbelt så hurtigt, så har vi så brug for 4 gange så meget energi, som hvis vi kørte med den halve hastighed. Så det vil sige, at hvis vi både skal køre langt, og vi skal køre hurtigt, som vi jo gør, når vi kører på motorvej, for eksempel når vi skal på ferie, så har vi altså brug for rigtig meget energi. Og netop den der energimængde, det er et af de store udfordringer ved elbiler og batterier. Men lad os prøve at se på, hvor meget energi kan vi rumme i henholdsvis en benzintank og et batteri i en elbil. Her har vi brug for begrebet specifik energi. Så hvad er specifik energi? Jo, et specifik energi det fortæller noget om, hvor meget energi kan et vis emne rumme per masse eller per kilogram. Kan benzin, det kan rumme rigtig meget energi. Det kan faktisk rumme 13.000 watt-timer for 1 kilogram. Hvorimod nogle af de bedste batterier til elbiler, de kan kun rumme ca. 250 watt-timer per kilogram. Så vil det sige, at hvis vi har 1 kilogram benzin, så kan det altså rumme mere end 50 gange så meget som 1 kilogram batteri. Og det gør så igen, at hvis vi både skal køre langt og køre hurtigt, så får vi så problemer med at kunne rumme den mængde, der kræves. Så batteriet i din elbil bliver altså meget stort og meget tungt, hvis vi skal køre langt og hurtigt. Men lad os prøve at kigge nærmere på, hvordan så et batteri til en elbil det kan se ud.
Og jeg har faktisk taget en enkelt battericelle med her, som I ser her. Så det består af en plus-terminal og en minus-terminal. Så er det enkelt battericelle, som vi ser her. Det er selvfølgelig ikke stort og kraft nok til at kunne drive en hel elbil fremad. Så i en moderne elbil, der har vi altså mange 100 styk af sådan en slags enkelt battericeller. Så vi har energi nok til at køre fremad. Sådan en battericelle ser måske simpelt ud, men det er faktisk ret kompliceret komponent. Og det er vigtigt at forstå dens egenskaber for at få mest mulig gavn af den. Noget af det, vi især er interesseret i, det er dens levetid. Og hvad er levetid? Jo, du har måske haft en mobiltelefon en gang, hvor du lader mærke til, at på et tidspunkt, så er den ikke så god til at holde strøm længere, ligesom da den var ny. Så på et tidspunkt, så vil du så gerne have en ny mobiltelefon, fordi den kan simpelthen ikke opfylde dens funktion længere. Så det vil sige, at den har en vis levetid. Og det samme gør sig gældende med så et batteri her. Det har også en vis begrænset levetid. Vi deler her levetiden op i henholdsvis en cykluslevetid og en kalenderlevetid. Cykluslevetid, det er det antal op- og afladninger, så et batteri det kan holde til. Så når man har lavet nok op- og afladninger, så kan det på et tidspunkt ikke blive bruges længere. Kalenderlevetid, det skal forstås på en måde, at batteriet det bare bliver opbevaret uden at lave noget, ligesom for eksempel her. Her er batteriet jo ikke tilsluttet noget. Men hvis det bare bliver opvaret ude af bevogt, så sker der faktisk også en slitage over tid. Og netop den der slitage over tid, det har vi forsøgt at lave et forsøg med i vores laboratorium. Så vi har simpelthen taget nogle battericeller, og så har vi opbevaret dem ved forskellige temperaturer. Og så en gang om måneden, så har vi lavet en referencetest for at kunne følge udviklingen og finde ud af, hvor gode er de så. Det kan vi prøve at se på en graf her. Så det vi ser herude på y-aksen, det er den relative energikapacitet. Så til at starte med, så har vi 100% energi til rådighed. Men som tiden den som går, så får vi altså mindre og mindre energi til rådighed i det her batteri. Vi har så testet forskellige battericeller ved forskellige temperaturer, en ved 35, 40 grader og 45 grader. Og der kan vi så se, at jo højere temperatur, jo hurtigere forsvinder energien for batteriet simpelthen. Så hvis vi skulle lave en analogi til en benzintank, så svarer det faktisk til, at benzintanken bliver mindre og mindre over tid, så vi kan få altså kortere rækkevidde. Og lige i det her forsøg, der kan vi faktisk se, at det batteri, der bliver opvarmet ved 45 grader, der har vi kun 60% energi til rådighed efter 16 måneder i forhold til, da det var helt nyt. Så det vil sige, at temperaturen har altså en dårlig indflydelse på levetiden for et batteri, lige i det her tilfælde. Nu undrer du måske over, hvorfor har vi testet ved så høje temperaturer? Det er jo trods alt sjældent, at vi har 35 grader i Danmark, og i hvert fald slet ikke 45 grader. Men det gør vi for at accelerere slitagen af batteriet. Fordi hvis vi opbevarer det fx bare ved 10 grader, så er vi nok snarere den temperatur, vi tit har i Danmark, så vi forsøger nemlig at tage alt for lang tid, så vi er derfor nødt til at øge temperaturen for at accelerere processen. Det vi så gør, det er, at når vi så har de her målinger, så går vi ind og laver en model af batteriet. Og den model, der kan vi så forhåbentlig forudsige, hvordan vil batteriet så opføre sig, hvis det nu var opbevaret ved 10 grader. Men netop det at teste batterier og lave modeller for dem, det er noget, min kollega og jeg bruger rigtig meget tid på. Fordi hvis vi har en god model, så kan vi nemlig forudsige, hvordan vil det opføre sig i en given sammenhæng. Det var en lille forelæsning om batterier og elbiler, så vi har så lært, at en elmotor udnytter energien virkelig godt, i modsætning til en forbrændingsmotor, hvor meget af energien går tabt i form af varme. Desværre så er den specifikke energi for batterier ikke særlig god, så vi kan faktisk ikke opbevare helt så meget energi per masse, som vi kan ved benzin og diesel for eksempel. Og det udfordrer så rækkevidden, hvis vi både skal køre langt og køre hurtigt. Derudover så har vi også talt lidt om, at levetiden spiller også ind på batterier. Så det vil sige, igen, rækkevidden i elbilen, den vil så blive mindre og mindre over tid. I opgaven skal I prøve at undersøge nærmere hastighedens indflydelse på størrelsen af en batteripakke i en elbil. Og det skal I for forhåbentlig at få lidt bedre forståelse for udfordringerne ved elbiler, men også ved potentialet i batterier og elbiler. Tak fordi I så med.